kvaler jeg ikke mere. Nej, det er Jeg håber, at du bliver hurtigt samme gang, så jeg er 200 ældre. Ja, den er blevet så hurtigt, 28. Den er blevet god igen, så. Den er også god, ja. Det var også den Ruben havde i det hele. Nå. Sindssygt, den er tæt på.